altså, jeg synes helt klart, at udvalget er med til at gøre gymnasiet meget federe. Jeg kan bruge det, jeg har lært af at være i udvalg, og tage det med ud i verden bagefter. Det er det sidste mundbind i verdenshistorien. Skal vi så lave en, der er blå ovenpå? Lige nu, der søger vi jo stofmundbind, som et alternativ til de her indgangsmundbind, som vi normalt bruger. Og det er ligesom for at opfordre eleverne på Ørestad til, at man ligesom kan lave et grønnere alternativ til de her indgangsmundbind, som jo bare bliver smidt ud, hver gang man har brugt dem. Altså, der er jo helt klart en udvalgsånd her på Ørestad, og det ser man jo også gennem, hvor engageret vores udvalg er, og hvor mange udvalg vi har. Fordi der er den her opbakning fra skolen, den her ånd, som ligesom er med til at sørge for, at alle kan finde et sted, hvor de har lyst til at være, og være med i et udvalg, som de har lyst til at være med i. Næste punkt, det er corona. Vi har et problem med trappen. Der er simpelthen alt for mange, der går blandt hinanden rundt på den her trappe. Det fede ved at være i et udvalg er, at man er sammen med andre mennesker. Man kæmper for en sag sammen, som man går op i, og man skaber simpelthen nye venner. Hvis vi nu stiller et eller andet stort sådan, og plakat, stativ lige foran og siger, lad være med at stå i grupper, ikke? Så må det også have en anden form for effekt. Det at være med i et udvalg handler om at sætte sit fingeraftryk i verden. Fordi når man er med i et udvalg, så er man en del af noget, hvor man kan være med til at bestemme. Men det at bestemme, det giver en anden slags power. Og når man er flere om at bestemme, så er det bare endnu mere power. De her udvalg er jo med til at skabe et pusterum, hvor jeg kan få lov til at udfolde mig altså stadig fagligt, men på min egen måde. Hvor jeg kan vælge, hvad jeg synes, der er fedt, og lave det, jeg synes, jeg har lyst til at lave her på skolen. Vi har her i UAE Grøn syet vores eget stofmundbind. Så hvis du kunne tænke dig at syge dit eget mundbind derhjemme, så har vi en video på vores Instagram, der viser, hvordan du kan gøre. Ja, jeg tænker, så kan man jo starte med det, og så hvis det ikke virker, kan man lave sådan en stolpe med noget, hvad hedder det der, polititaper. Jeg lærer nogle kompetencer her, som jeg kan føre videre, og det er blandt andet det med ledelse, jeg lærer, og dem umgås med mennesker. Så det er sikkert nogle kompetencer, som jeg vil tage med mig i mit fremtidige arbejde.